helvede, jeg er jo lige kommet i bad. Nå, du ved godt, hvordan han gør du ikke? Ja, jeg har tændt GPS'en. Jeg er ikke 100, men vores fotograf siger, han ved det. Ja, op her til højre, til højre her, har vi det. Kan jeg tage ind i Jægersgade? Skulle jeg være nede i Bakke lidt? Ja, Jeg tager det bare Banegårdsgade. Ja, gør det. Og så op ad Brugsgade. Ej, vi holder lige lidt i bremsen. Jeg vil bare gerne have Falk med, hvis der skulle være 2 steder dernede. Ellers så skal Falk bare lige holde sig på affald. Det er modtaget. Falk er sendt til den i nummer 17. I kører til den i nummer 57. Gå til Sky. Modtaget, tak for det. Den ikke kommer her. Ja, lige præcis. Det gjorde han ikke. Kør 500 meter, og derefter drej til højre. Hvad nummer sagde han, vi skulle køre til? 57. Er det her? Nej. Nej, skal jeg længere op? Ja, det der går rundt her? Ja, Det er Poulsgade, så kommer den som så kommer den lige over for enden på derovre. en tvær. Det siger ind her til højre? Ja. Og så skulle det være den, der kommer her, er det ikke det? Jo, det er Byllovsgade, der kommer nu i hvert fald. Så er spørgsmålet, hvad siger vi skal til jo? Ja, det er jo lige netop det. Hvilken vej skal vi have? Kør 200 Politiet er her. meter. Hold det der.